Så vil du have æren at åbne op. Skal vi lige se på? Ja, lad os da gå ind og kigge. Jeg tænker da også, det kunne være rart for nysgerrige at se lidt, hvad det er, vi har fundet. Ja, lige nu bliver det jo brugt som byens flagallé, tilflagallé og julepynt, byfest og så videre. Det er en materiel gård nu, ikke godsbanehus. Nej, det har taget lidt af en ændring fra det oprindelige. Men det bliver anvendt. Det bliver anvendt til noget fornuftigt nu her. Ja, det er blevet, det er blevet meget forfaldet. Måske kunne finde på, at nogen får en god idé, der kunne indrettes et eller andet. Ja. Hvad med et museum? Museum måske. Et togmuseum? Eller hvad hedder sådan et? Med plakater, plancher og ting og sager, som man har fundet med gamle motiver. Og vi har jo altså lidt, der ligger her faktisk. Ja, nogle gamle emaljeskilte. Indleveringssteder. Kan du huske, sådan en skilt har hængt? Nej, det kan jeg faktisk ikke. Men det er en af dem, der har over på banen. Det er helt sikkert. Når nu jeg kigger på de døre her, så har vi jo altså en... Vi har også en dør her, hvor man så kunne læse gods ind. Kan det passe? Ja, det må være indleveringen. Ja, udefra. Trafikken jo kommet og bliver læst ind, skrevet op, sat mærkesedler på, og papirer i orden, alt sådan her. Ja. Det må være sådan, det er foregået. Vi har jo to rum herinde, som ligesom ikke er lager, eller hvad skal man sige. Hvad tænker du, det er blevet brugt til? Den sidste derinde er nok åbenlyst, for der har været brændeovn, det har været kontor. Det har været kontor. Men der har været en dør der, kan man se, på muren. Ud? Ja. Så det har vel egentlig bare været et kontor, eller hvad? Sådan en modtagelse, hvor de har haft et skrivebord, eller hvad? Det har nærmest været en slags entré. Ja. Hvis ikke porten de var åbne, så kunne man komme den vej ind og få fat i personalet den vej måske. Men lad os nu prøve at gå ind og kigge på et rum, der er lidt mere spændende. Det er jo netop herinde. Og så er det jo garanteret. Ja, for Søren, der har du jo... Der har du jo skrivepulten til at kunne udfylde fragtsedler på, og her kunne man sidde og give dem stemple. Og du har jo mange fine... Ja, vi har nemlig fundet en masse gode ting. Tjenestekøreplanen kan jeg se, og meddelelsesbog, og jeg mener faktisk, der står nogle noter her. Noget regnskab, og der er et stempel fra Skalds, kan jeg se. Se lige frem med laks. Nej, ja, for sådan. Bypost. Viborg til Skalds. Ja. Der er nogle gamle billettakster her. Ja. Hvornår er det fra? Kan det, det er svært at se. Står det ikke et eller andet et sted? Det kan jeg ikke lige se. Men hvad koster en billet? Anmeldelse 20 minutter før togafgang. Billettakster for. Ja. Nå, det kan man nok ikke se længere. Nej. Eller så er det ikke indført. Men der kostede en billet til Løgstør på anden klasse. Her i tredje skal man vel starte på. 1,80 kr. Er det, der står? Og hvis det var første, så skal man lægge de to sammen, anden og tredje klasse. Så første klasse, det har kostet 4,80 kr. Til Løgstør, eller hvad? Ja. Det lyder ikke af mig, men... Der er meget historie. Indtjeningen var heller ikke så stor.